Det tager ikke lang tid. Vi skal bare lige ud af, hvad vi starter, når vi kommer over. Fordi vi skal også lige fat på Andreas, der ved, hvad han er henne. Andreas? Det kan han i værkstedet. Nå, det er tydeligt. Kommer der. Godt. Andreas, vi skal lige snart lige ud af, hvad vi starter, når vi kommer over. Det er de der ting, vi skal sige. Ja, det er godt. Jeg plejer det ikke. Mobiltelefoner. Ja, de skal slås. De skal slås. Det skal vi huske at sige. Ja. Du sagde også en eller anden tidligere, at det skal være for røg eller sådan noget. Ja, det er rigtigt. Røg. Hvis det begynder at brænde derovre, så er der brændslukker, der er ude af brændslukkerne. Og ellers så skal man bare løbe ud af døren. Nede for enden. Hvorfor plejer det løbe ud af? Ja, bare nede for enden. Ud til siden. Okay. Det er bare lige. Det må vi tjekke, når vi kommer over. Vi lukker kun ind, hvis de galler. Hvad skal vi huske? Jo, der er selvfølgelig mange, vi skal have sagt tak til. Ja. Skuespiller selvfølgelig. Ja. Teknisk crew. Så er den, der laver plakater. Der er også nogen, der har lavet programmer. Der er også nogen, der laver programmer. Så er nogen, der laver bil. Der er nogen, der laver video. Der er nogen, der har brændt rundt, og hver gang vi har hentet i stol. Det er faktisk alle sammen køkken og rengøring og modeller. Det er faktisk der var noget derude. Yes, det er rigtigt. Så er der også en, der skyder her lag. Yes, ja, det er faktisk også. Er vi ved at være der? Plejer der være flere, eller hvad? Det er ikke så meget, der kommer over. Det bliver skide godt, tror jeg. Og det er simpelthen, jeg synes simpelthen, at vi har kanon godt hold i år. Det har været Og helt sjovt. det bliver skide godt. Vi gør det så godt. Det er bare noget samspil på det sjovt til start. Nå, det er sgu et sidst. Ja. Så vi går og sige... bare lige en ting, så det der med, at Holger han skal sige noget. Holger skal sige noget bag. Ja. Ja. Det siger Ja, det siger jeg. Ja, det er okay. Okay. Ja, vi gør det meget. Ja, lad os gøre det. Det er fint. Det kommer over, det skal stejle ind, så det er sådan mig i dag. Altså, tror du egentlig, at jeg finder en mand, der er lige så lækker som mig i det her reality show? Altså, ikke en, der er lige så lækker, men næsten altså. Pas på stjernen, skal man nu også lide for skønheden, altså. Nu skal der dagens mand have færdigt. Hvad så skal der? Skal der have min autograf? Ja. Altså, der er kun ét ved mit navn. Jeg er jo det, Gustav. Ja, lad os se. Vi frelægger et hvert ansvar skade, døden til følge, psykisk sammenbrud, kannibaler, bla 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 bla. Der er godt nok mange ting, I tager ansvar på i dagens mand, var. Nå, ja. Never mind. Jeg må videre til nu. God aften, mine damer og herrer. Jeg har bare glædet mig rigtig meget til det her. Ej, kan I mærke det? Det er ligesom pulsen stiger. Ej, det er hysterisk, drenge og piger. Så kommer singing show. Lækker til luft. Jeg kan sige, at jeg er klar. Lækker til luft. Ja, imens vi lige laver en pause, så laver vi lige en aftale. En af jer drenge, de kommer lige med jeres nummer til mig, så kan I få mit lækre autograf.
Som at se dit show, for lækker til os. Jeg kan sige, at jeg er for lækker til os. Ej, skal vi ikke lige tage omkvædet en gang til? Yeah! Hvad siger I? Så tager vi det en gang til. Og jeg kan sige, at jeg er for lækker til os. For lækker til os. Do not touch this box. Nej, jeg skal vist lige i kassen. Du, der har åbnet kassen. Dette er din prøve. Du må lære af dine fejl. Alt, hvad du skal bruge for at finde lykken og dig selv, findes i denne kasse. For at komme hjem, må du finde den løsning, der passer til dig. Lad dig guide af tingene i kassen, held og lykke med rejsen. Du, der har åbnet kassen. Det er din prøve. Du må lære af dine fejl. Alt, hvad du skal bruge for at finde lykken og dig selv, findes i denne kasse. For at komme hjem, må du finde den løsning, der passer til dig. Lad dig guide af tingene i kassen, held og lykke med rejsen. Ej, altså, hvad er det for nogle brev? Hvad sker der for dagens mand? Eva, kom og se. Ej, hvordan er jeg kommet herhen? Der er sgu da træ og skov overalt. Og min børnesko bliver helt beskidt, og min nybarberede ben selvfølgelig. Sko, hvad er sko? Hvad er sko? Bare ved at jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Gudskelov, I fandt mig. Red mig. Jeg synes, at det er træ til. Søster, jeg tror, du skal have lidt mere tøj på end det der. Velkommen til Paradis. Hvis det her er Paradise, Girls, hvor vi til? Vil du ikke have, jeg bare have noget mad? Jo, tak, skatter. Jeg ved det ikke, men jeg har på fornemmelsen, at jeg får det. Det er sgu da dig, der kan gøre noget. Jeg vil tage over hovedet. Okay, jeg går lige ud i værkstedet. Altså, nu går jeg over i kassen og kigger om der er noget, jeg bruger. Få mig væk, det her Paradise er forfærdeligt. Stem mig hjem. Nej, en iPhone 6. Skal ikke på den gamle længere.
vidst godt, at jeg tager shorts på. Oh no, mine ben. Hvor er mine skraber? Bare jeg ikke møder nogen her. Det vil være så pinligt nu, når jeg er så Harry. Altså, jeg tror, jeg så en beautybox sidst her. Der. Vatkan. Foundation. Kondomer! Den skarp, der var den. Lad mig så få det pelsravn af. I'm a Barbie girl. I'm a Barbie girl. Oopsie daisy. Det her kan simpelthen ikke byde mig. Jeg har ikke engang været til casting på det her Robinson endnu. Hvor er Jacob? Nej. Jeg forstår simpelthen ikke, hvad du siger. Nej, hedder du Harry? Så Kate og William. Ja, nu når jeg spiller, så hedder jeg Gustav. Det er fordi min mor er fra Jylland. Da jeg blev født, sagde jordmoderen til hende, at jeg havde sådan en burstav. Nej, er det sådan en goddag blev opfundet? Goddag. Oh my god, det er lige gået op for mig. I tror, at Robinson handler om at have mest mulig kropsbehøjning på. Og ligne Robinson Crusoe på en brik. Det burde Jacob have fortalt jer. Robinson handler om at være lækker, brun, stærk. Altså, lad mig hjælpe jer lige her. Altså, Kate, kom her. Det her går bare slet ikke. Gustav! Ja, skatte, du mangler lige i te. Det er Gustav. Ja. Jeg skal nok komme til jer, men først må jeg have noget mad. Jeg er virkelig sulten. Og der er den kloge. Du kan vist hjælpe mig. Jeg kan simpelthen ikke forstå den makeover, du har gennemgået. Skulle du ikke forstå? Du er altså virkelig god til at lære ting. Jeg tror, du skal med mig, når jeg skal videre. Videre? Ja da, Fjolle. Du tror vel ikke, Gustav skal være her i landsbyen for at være frisør for evigt? Men mange mand og piger kommer jo til hår af. Jamen, du skal have et navn, når du skal være med mig videre. Gustav, kom her, kom her. Igen, han var jo forbi i går. Du gør det. Gustav skal tænke. Flint, du skal hedde Flint. Hvem hedder Flint? Du skal hedde Flint, ligesom jeg hedder Gustav. Gustav Flint. John. Men bare fordi du godt kan lide, når jeg synger John Mogensen, skal du ikke hedde det. Beyoncé. Det er totalt umuligt at style hele landsbyen, når der er hår groet på 2 dage. Og det er da heller ikke min skyld, at måske et par stykker døde. Vi må altså finde kassen. Se, porten åbner. Vi kan komme hjem. Spring! Hvor er vi nu kommet hen? Flint ved ikke. Langt hjem og ikke mad. Ja, jeg er også godt nok sulten. Må ikke, der findes noget takeaway? Gustav, takeaway. Flint, hjem. Ja, jeg vil også gerne hjem. Men først må vi have noget mad. Er
Altså, jeg vil gerne have noget ordentligt mad. Rolig, Gustav. Flint finder mad. Flint har sin kølle. Hallo, Flint, din kølle er derhjemme. Men hvis det bare vil du så bare gå ud og nakke et eller andet pelsdyr, og så æde det bagefter. Flint. Måske er der noget i kassen. Måske en rulle kiks. Her, Flint, kan du fange en bjørn og binde med det her snor her? Gustav, Flint går i værksted. Flint har en idé. Flint går i værksted. Hvad er det med mænd? De skal altid på værkstedet, når det brænder på. Ej, hvor er du dygtig, Flint. Man skulle jo tro, du har set Bubber og BS på arbejde. Flint hører hvad? Nej, kan du høre hjemme i bilen? Flint hører fugle. Fugle hvad? Hvis ikke snart vi får held med skydende, så må vi hente retten, vi så nede på bækken. Jeg er så sulten, at jeg kunne næsten spise den rå. Gustav, jeg fik held. Du er nødt til at være klogere end dyr, hvis du kan fange dem. Er det derfor, du ikke har skudt med endnu? Min mave. Jeg er så sulten. Fugle på marken. Altså, jeg kan ikke se noget. Kommer fuglen væk? Jamen, der er ikke fugle på marken. Se selv. La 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 la. Se nu igen. Du er nødt til at være stille. Ellers får du ikke noget at spise. Flint, du skal sgu da ikke tyst på mig. Det er ikke mig, det er dig, der ikke kan finde ud af at gå på jagt. Her bruger man bare bue og pil i stedet for Mastercard. Mastercard? Mastercard død fugle? Hvor er du dum, Flint. Giv mig den bue. Nu vil jeg gerne have noget ordentligt mad. Nu går du den der vej, og jeg går den der vej. Nu må vi se, om der er en storvildjæger i dig. Ha! Som om du får noget af mit mad. Om så jeg skyder elefant. Ikke så meget som en billet. Goddag! Hej! Goddag! Gustav, have bue og pil. Flint, så have Mastercard. Flint, der er mere snor i kassen. Lav en bue mere. Gustav, smart! Flint, du har skaffet mad. Ja, det er Gustav. Flint har Mastercard. Mastercard. Nå, never mind, må jeg ikke få et stykke fugl? Gustav ikke dele, men Flint gerne dele. Flint har 1 fugl, 10 fugle, det er lige meget. Flint altid dele. Skal du nu på jagt igen, Flint? Flint, hør. I bør græde. Gustav, se! Jeg er så sulten. Må ikke der kunne noget at spise? Høsten har slået fejl, og det er så længe siden far er gået på jagt, så jeg ikke huske, hvordan man gør. I får ikke noget af mit mad. Om så der bliver rester, I må i hvert fald vinde. Gustav! Børn får mad først. Så kvinde, så mand. Men mand er det mest. Så er det godt, at jeg er mand. Okay, Gustav havde været sidst. Okay, jeg er godt nok mest feminin af os to. Okay, først børn, så Gustav, så Flint havde med.
Sikke en smuk sø. Det er ikke synd, der er smukt. Se lige ham. Han kan spejle sig i vandet, hvor naturen var fantastisk. Ja, han er fabulous. Hvordan ser vi egentlig ud? Aloha, flotte fyre. Kan du sige os, hvor den nærmeste spads er? Vi trænger sådan til en omgang med Cæsar. Måske du vil have? Sikke en flot fyr, der er der i vandet. Hvad hedder du? Narcissus er mit navn. Narcissus. Det er lige gået op for mig, at du prøver at fange en fisk. Altså, jeg ved godt, hvordan man gør det. Lad mig lige prøve. Gustav, kan du ikke sige det? Han er helt opslugt til sig selv. Til selv. Ja, han får også en spejl til det. Altså, jeg tror ikke, han... Det kan ikke passe. Han synes vel bare, at søen er smuk også. Det synes hun nok også selv. Gustav, kig på ham. Han er ikke væk, som den der. Ej, helt seriøst. Jeg tror, du har ret. Hvordan kan man være så selvoptaget? Man skulle jo tro, han var forelsket i sig selv. Ja, hvordan kan man være så selvoptaget? Det er lidt synd, at han skal sidde herude og fryse i den anden. Tror du ikke, det var en idé at prøve at give ham dit spejl? Så kunne han i det mindste løbe sin hule og kigge på sig selv. Ja, jo, det kan han jo godt. Vi er som to drømme, du og jeg. Vi følges så overalt. Du smiler altid, når jeg ser på dig. Du og jeg. Du var den, der altid gjorde mig glad. Du viste mig vej. Jeg troede ikke, du skille os ad. Fra det øjeblik, jeg så i dine øjne, var du alt for mig. Kom lad mig holde dig en sidste gang. Giv mig et sidste blik. Nu må vi skille, selvom det er sammen. For altid. Fra det øjeblik, jeg så ind i dine øjne, var du alt for mig. Værsgo, Narcissus. Du kan få det her. Vi viser jer, hvordan det virker. Altså. Farvel, lille spejl. Tak for alt. Hold op for de larmer! Hvad er der sker, Gustav? Altså, jeg tror, der er udsat i nærheden. Så alting bliver billigere. Hvorfor larmer de sådan, Gustav? Ja, de skubber og råber bare for at komme frem. Jeg er ikke sikker på, at jeg forstår. Hvad betyder gode tilbud? Gode tilbud er, når ting bliver billigere. Billigere. Ja, ser du. Så man kan købe ting for næsten ingenting. Ting på ingenting. Ja, Virkelig. ja, sådan da.
Han kan ingenting. Ej, du må ikke være... Vent, du må ikke... Lad mig være alene. Hjælp! How many roads must a man walk down before you call him a man? How many seas must a white dove sail before she's placed in sand? And how many times must the cannonballs fly before they're forever there? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Ej, altså, jeg forstår simpelthen ikke, at I synger de åndssvage sange. Du har vist ikke med til Woodstock, knægt. Woodstock, hvad snakker du om? Godt så, kom lige, Ja, Mr. Robinson, så kommer jeg. Jeg kender heller ikke til Sankt Josef, jeg tror jeg bare, at jeg prøver at finde fingre i jorden. Hallo, hvornår siden er du begyndt at snakke så godt? Jeg mener bare, jeg er jeres stamme nu, på deres territorium. Altså, jeg forstår simpelthen ikke, at vi skal synge på samme tid. De kan nok bare godt lide at lave noget. Altså, personligt, så foretrækker jeg én stemmegang. Hey, altså, me. Ej, jeg får en idé. Ej.
Hvad hvis nu vi indspiller en hit sammen? Altså, jeg synger, og du spiller. Ja, nu var Vietnamkrigen er svært forbi. Du kunne med at få mand og gå op i. Ja, netop skal der, og vi skal have plakater. Mange plakater, millioner af plakater, og så skal de bare hænges op over det hele. Lad mig lige få lov, søster. Ja, måske kan ansigtet være lige der, ja. Sådan. Og så navnet herovre, eller herovre, sådan der. Hvad skal det være? Det skal være noget med power i, noget maskulint, noget kraftfuldt. Nu ved jeg det. Atomkraft. Atomkraft, nej tak. Det er den plakat, vi har manglet. Den koster, jeg tror hellere, det var 5 marker tekst. Jeg er lige forfærdeligt og vigtigt. Ikke, venner? Jeg tror, det er vigtigt at få dem stå sammen med noget, de virkelig tror på. Der er mange, der hjælper dem, fordi for at gøre det stort, må man stå sammen om det. Det er skide godt, Gustav. Tusind tak for en god idé. Og vi har også hjulpet os rigtig meget, bare så du ved. Altså, faktisk så er det en fin plakat. Jeg vil da håbe, I får gavn af den. Altså, hvor vil du komme hen? Jeg ved ikke, Gustav, men vi må bare fortsætte. Vent lige et øjeblik. Jeg så lige en mand med høretelefoner på derovre. Nej, vi er virkelig kommet til fortiden. Hvorfor? Det ser som et færdigt ud. Ja, hvad ved du om det, Flynn? Manden har lige bindt båndet i hans Walkman. Det er jo totalt afgørende. Hey dudes, hvad så? Dude, det er sgu ikke klart ud, mand. Nej, jeg ved, hvor vi er. Hvor er vi, Gustav? Hey Thomas, ham der ved, hvor han er. Så er der bare mega hyggen, mand. Altså, Flynn, kom til 90'erne. Jeg vil ikke ses, dudes. Det var mega hyggeligt at snakke med jer. Det er jo ligesom forfærdeligt skrækkeligt. Hvad er det så til forfærdeligt, Gustav? Ja, mit job er ikke op for det nu. Stylist? Nej, det er min hobby. Mit job er reality-stjerne. Dit job er ikke op for det nu. Nej, Hvad laver en reality-stjerne? en reality-stjerne er med i forskellige tv-shows. Og der er ikke tv-shows i 90'erne. Jo, men ikke reality-show. Det første var i 1998, og det hed Robinson. Og det duer bare slet ikke. Hvorfor duer det ikke? Fordi i starten havde de normale mennesker med, men i min tid er det mest skøre og underlige folk, der er med. Gustav, du er ikke så underlig. Altså, synes du virkelig, jeg er underlig, den? Du kan være steady, men jeg synes, du er en super sød fyr. Hvad har? Ja, Gustav, vi kan prøve at finde kassen og se, om der er noget der, I kan bruge. Gustav, du kan ikke tro på det. Gustav, musik! Jeg kan altså ikke være flint. Er det galt, Gustav? Altså, jeg kom for sent til noget. For sent til hvad? Så jeg mødte min største idol, homoen over alle homoer. Og hvem er det? Altså, Kim Schumacher. Hvad sagde du, der var i kassen? Der var et brev. Jamen, det er jo til mig.
Gustav. Jeg skriver til dig direkte fra den perlede port. Nu skal du høre. Jeg har holdt homofakken højt i min tid. Som et eksempel for andre homoer. Jeg vil gerne have, at du tager tilbage til hvor du kommer. Og inspirere de unge homoer, der stadig er i skabet. Det er jo stærkt. Kærligheden, Kim. Jeg er så klar. Gudskelov, du stod meget i det der nørd. Gustav, du er lige så heldig, at dit træ ligger med. Og der er ikke dejligt. Lidt! Ja, Gustav, det er snart valgt, men det skal vælge Kim, Ola og Uffe. Jamen, jeg vælger det. Gudskelov, der var du. Pelle var lige ved at sætte mig sammen med nogle selvoptagende bøsser. Jeg måtte bare finde dig. Gustav, du er ikke forelsket i mig. Det ved jeg, for jeg er din ven. Jamen, du har jo reddet mig og passet på mig. Og jeg ved ikke hvad. Ja, that's what friends are for. Ligesom du fortalte, at Adam gik i værkstedet for at finde løsning, så gik du i kassen for at finde løsning. Og ligesom du prøvede at lære mig at style, så prøvede jeg at lære dig at finde mad. Og ligesom vi giver det, så kan vi godt lide at være sammen og have det sjovt. Men det betyder altså ikke, at jeg skal føde dine børn. Jeg prøver bare at være et ordentligt menneske. Jamen, kan vi så ikke være ordentlige mennesker sammen? Du kan se, de er med dig i slik. Men man giver mig en bud. Det er som om du var sendt til at ske. Jeg skal bare blive ud af dit vindue. Hvad jeg ellers skal have sagt til jeg ikke skal sige. Hvem vil sige den ting på, hvordan det kunne blive? Du kan se på stjernerne, det er klart. Lægge af mit armene, det er sig. Du er alle vild, og jeg ved, at det ikke er let. What must be is not what you get. De er med dig i slik. Men man giver mig en bud. Det er som om du var sendt til at ske. Jeg skal bare blive ud af mit vindue. Ved hvad jeg ellers skal have sagt, ting jeg ikke skulle sige. Tænk på et skid, og tænk på hvordan det kunne blive. Du se på stjernerne, det er klart. Lægge af mit armene, det er sig. Du er alle dit, og jeg ved, at det ikke er let. What was me is not what you get.
Hallo, vi mangler nogen, der ikke vil med. Mange dem dernede. Mange tak til det her hold her for en rigtig god underholdning. I har virkelig været rundt om mange af de ting, som jeg synes, vi kan arbejde med. Det er sådan noget med at hjælpe hinanden, fællesskab og være et ordentligt menneske over for hinanden. Det vil vi også prøve at arbejde lidt ud fra. Det har været en uge, hvor der har været knokle, og jeg har også gået det før igen. Det er sådan en helt... man kan slet ikke se helt den klok her. De har været væk. Men der er egentlig også en masse andre her. Jeg kan ikke se dem her. Der er en masse andre, der også har lavet noget. Og hvis ikke de har været her, dem der har været i køkkenet, og dem der har været gjort rent for alle jer, som bare har drømt afsted heroppe, eller har været nede og lavet fliser ned, de har lavet mest lige så meget og lidt stor indsats. Dem her, de viser det bare i dag. I har vist det hele ugen. Så tak til alle sammen for en rigtig god uge. Og også selvfølgelig tak til Andreas og Flemming og Josefine og Jakob og Jens, som har lavet det her. Han har lavet, at det bare skal være heroppe. Og Rikke har været i gang. Der er rigtig mange, der har været i gang med det. Så tak til alle sammen for en rigtig god uge. Så lige et par ekstra ting, dem har jeg været nødt til at